siger godnat til piger og drenge. Og et nyt kalenderblad skal vendes. Se, alverdens nisser kommer frem fra deres skjul. Det er fordi det lige straks er jul. Hvis du er interesseret i opskrifter fra programmet, kan du få dem ved at indsende en frankeret svarkuvert til TV Nord på følgende adresse. Efter vi om lidt er kommet familien Andersens julehemmelighed lidt nærmere, måske, så tager vi Cirkus Bendevejs for at opleve artister, klovner og dyr. Bagefter kan de komme i selskab med dyr, der ikke kan opleves i en cirkusmanege, alene deres størrelse vil gøre det vanskeligt. Valgforskeren Roger Payne fortæller om sit arbejde og præsenterer sine tons tunge venner. Hvor tit sætter tre generationer sig sammen og snakker om livets svære spørgsmål? Nej, vel. Men i aften har TV2 inviteret tre generationer af familien Auken til at mødes og tale ud. Det er 22.15. Vi slutter aften med krimi og med jazz fra Kongekilden. Engelsk frilandshand 2800 gram, danskhand 2800 gram, tyskhand 2400 gram, kun 74,95, 64,95 og 46,95. Superbrugsen, frisk med det hele, også med prisen. Nu er der godt nyt til alle, der har været alt for ophængt i år. Fra 1. januar kan du ringe efter hjemmeservice, når du har brug for en hjælpende hånd. Christmas Santa Claus from Little Thomas in Aalborg. Thank you and a Merry Christmas to you, my friend. Din Interflora butik leverer over hele verden for 50 kroner og i Danmark for kun 40. Til jul kan man ønske sig hvad man vil. Jeg ønsker mig en ung og frisk hud igen i år. Oil of Olay, hårde pakker til blød og ung hud. Det er nok noget af det værste for jer. Fedtpletter og farvede pletter. Dobbeltvirkende Omo Micro Plus er effektiv både mod fedt og mod farvede pletter. Olie og tomat. Begge dele er væk. Omo Micro Plus. Dobbeltvirkende mod fedt og farvede pletter. Nu går Omo Micro Plus og Color et grønt skridt videre. De vaskeaktive stoffer er helt biologisk nedbrydelige, og effektiviteten er stadig i top. Ny Omo Micro Plus og Color, når du ikke vil gå på kompromis.